So what's up, everybody, og velkommen til en helt ny video på min kanal. Okay, what up, man? I dag, der skal vi lave en 5 ting, så du kan vide, at en dreng er vild med dig på min alder, selvfølgelig. Fordi hvis det er teenager, så er det lidt mærkeligt, hvis de også gør det. Men måske er der nogen, der gør det. Jeg ved det ikke, okay? I don't know. What's happening? Det her, vi skal i gang med. Altså, nogle drenge kan godt være sådan meget højt opråbende, bare for at få opmærksomhed for pigen. Det kan bare være i timen, altså hvis der er helt ro, bare sådan... Og så kigger pigen hen på dig, så er det bare sådan... Anden ting, det er... altså, drengene kan godt sådan... Eller, drengen kan godt finde på sådan... At gå lidt sådan, tættere på pigen, end... Man plejer, eller sådan der, altså, lege den samme leg som pigen, frikvartererne i skolen, ja, hej, jo, det kan også, altså, det behøver ikke engang at være i skolen, jo, hvis det er frikvartererne, men sådan, ja, altså, pigen, og et, måske en af dine venner eller sådan noget skal ud, sådan bare sådan gå en tur eller sådan noget, så spørger du sådan, må jeg komme med, agtigt. Okay, det er rimeligt. Nummer 3, det er for eksempel lige team. Jeg kan du godt lige sådan, lad os lige sige, jeg sidder med en rigtig god jumpebog her, så lad os, om jeg læser, og så kigger lige sådan op på pigen, kigger ned igen, op på pigen, ned igen, og ja, eller sådan, det kan også være til en eller anden samling eller sådan noget, så kan vi du godt sådan der, sådan, lige sådan, kigge op på læreren, så kigger vi lige til siden, der sidder hun, kan vi lige kigge til siden igen, så kigger vi op igen, kigger vi til siden. Nummer 4, er det det? Nej. Nej, hun er sød. Nogle gange, så kan du sådan godt, sådan, altså med dine allertætteste venner, kan du godt sådan begynde at snakke med dem. Hvad kan man sige? Snakke med dem? Ja, om pigen. Selvfølgelig om pigen, altså hvis du rigtig vil med hende. Snakker du om pigen, sammen med dine allertætteste venner? Veninder? Nej, jeg tror ikke, det skal være veninder. I don't know. Men det er de rigtig gode til at holde på hemmeligheder. Ja. Så fortæller du lidt om pigen. Jamen sådan, lad os bare sige, at hun hedder Gudelig eller sådan noget. Jamen, drengen hende der Gudelig, hun er sgu da meget sød og sådan der. Ja. Og det er nogle gange lidt akavet, fordi nogle gange sidder man bare sådan over i et hjørne, sådan der, sådan lige snakker lidt lavt sådan. Hende der Gudelig, hun er sgu da meget sød. Ja, det er nogle gange lidt pinligt, hvis der kommer en lille dreng løbende. Sådan, ja. Nummer 5 ting, og aller sidste ting, er... Når du er hjemme, så kan du måske godt sådan finde på at skrive til hende. Sådan, bare uden, sådan, bare sådan, hvordan gik din dag i dag, selvom I går i samme klasse, og du udmærket godt ved, hvordan den gik. Altså, du ved jo godt, hvis hun havde grædt eller sådan noget. Bare sådan, hvordan gik din dag i dag? Hvorfor spørger du? Det kan både være akavet og ikke akavet. Kan man sige det? Jeg håber, at man kan. Men ja, det var de 5 ting. Eller 5 tegn på, at en dreng er vild med dig. Hvis jeg sådan skal lave nogle andre videoer med sådan noget her. Så må jeg meget gerne smide et like, måske en kommentar, lige dernede. Og abonner, hvis du er ny på kanalen og gerne vil se mere til mig, på klokken lige bagefter. Og hvis du disliker, så må du meget gerne skrive ned i kommentaren, hvorfor du disliker. Så ja. Vi ses i min næste video. Hej hej. Ja. No. Echo.